Hej derude, det er Page4 her, og velkommen til vores splinter nye kanal. Det bliver pissefedt. Vi skal nemlig starte på noget helt nyt. Vi skal starte på noget, som vi har valgt at kalde for det 5. medlem. Der er rigtig mange, der har spurgt os og søgt, om de havde... Kan vi ikke blive det 5. medlem? Ja, spørger I. vi kan godt prøve det. Vi kan godt give folk en chance. Vi giver det en chance for at se, om det ligesom kan hjælpe os på nogen måde. Derfor har vi valgt, at vi holder nogle auditions. Teste folk og se, om de har det, der skal til. Ja. Og i dag har vi den allerførste med. Hvad rimer på Snapchat? Det gør lakselutter! Sådan. Hej, din flotte mand. Ja, tak. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, selvfølgelig. Har du det godt? Jeg har det så godt. Fedt. Jeg er simpelthen så glad. Solen skinner, himlen blå, altid noget. Det er rigtig dejligt, at jeg har valgt, hvad vi sætter os indenfor. Det er lidt varmt. Hvad går du og laver? Hvad går og laver? Altså udover at være her, men så... Nå, jamen så laver jeg Tabasco Show på YouTube og Snap Stories, og jeg skal snart ud at rejse. Du skal ud at rejse. Hvordan rejser du? Jeg tager båden. Jeg vil gerne have til at sige flyve. Vi har en single, som er kommet ud, og den hedder Flyve. Og Den er god. Den er skide god. Hør os gøre. Til den, tusind tak, jeg har faktisk selv lavet den. Til den sang, der skal vi jo have en musikvideo. Ja, der skal vi have lidt forskellige roller. Hvis man er en del af Page4, så skal man også være en del af Page4's musikvideo. Ja. Og derfor så bliver vi nødt til at finde ud af, om du ligesom har det, der skal til. Det har jeg. 100%. Jeg kommer også til at være til audition på rollen. Men du kommer til at være den anden. Og det bliver pissefedt, fordi du skal have noget andet tøj på, og du skal over i sminken. Har du nogen erfaring med skuespil? Masser. Har du nogen erfaring med rengøring? Ikke så meget. Ikke så meget. Okay. Musikvideoen, som vi kommer til at lave, den kommer til at foregå på et hotel. Ja. Så du kommer ikke til at være en hvilken som helst rengøringsdame. Du kommer til at være en hotel maid. Men det bliver pissefedt. Jeg er ikke i tvivl. Det skal nok gå godt. Rejs dig op, og så skal du ud i sminken. Og Løb. Er du klar? Ja. Altså, hvis du gerne vil være med, så... Og Stefan, du skal også ud forresten ud i sminken. Nej, nu tager du lige roligt, ikke? Hva? Du skal også ud. Hvorfor? Jo, du skal. Vi har aftalt, det kun er ham, der skal. Nej, du skal også prøve det. til battle imod, ellers så vinder han jo lige meget hvad. Det bliver rigtig, rigtig spændende at se. Og page 3, vi kan... vi kan for at få en meget mangler vi to. Hvis jeg kunne flyve. Hvis jeg kunne flyve. Sikkert, du skal castes til rollen som Marisa, som er rengøringsassistent. Og i den her scene, som du skal til at lave nu, er Marisa ved at gøre sig klar til at gå på date med rigmanden Christopher, som hun håber kan ændre hendes liv. Er du klar? Ja, hvor tror du? En Dolce-frak eller Gucci-bukser. Eller en Ralph Lauren-medbil. Manolo-stiletter. Ja, de er jo begge guddommelige, kan man sige, ikke? Åbne sandaler. Gennemsigtig bluse. Ja, så kunne man tage den der trenchcoat med der. Den er lidt casual sexy, ikke? Så kommer Marisas veninde Georgia ind. Lav. Jeg hørte, det er kun mellem os piger, ikke? Hvad i alverden er der sket? Du kan stadig blive forfremmet til manager på hotellet, ikke? Jo, altså hvis jeg slutter det med Chris, ikke? No offense, skat. Hvilken planet er du på? Der er noget anderledes for ham her på en eller anden måde, ikke? Det kaldes penge. Ej, det kaldes... Nu siger du ikke kærlighed. Vi er forbundet. Altså, du ved... I felt it, he felt it. Ikke? Snap nu ud af det her, okay? Du er ikke forelsket i ham. Og han er ikke forelsket i dig. Han lader til at være den rette mand for mig, ikke? Vi piger må huske at stå sammen i sådan nogle situationer. Tak. Fedt, at du vil komme, Rasmus. Ja, tak. Og siger lidt overrasket, nu er den også gået op her, altså. Jeg troede bare, jeg skulle til casting til at være med i Page4. Altså nu har jeg fået mig op på ryg. Vi skal ligesom se, om du kan mere end det, hvis du skal være med. Det kan jeg i hvert fald, så. Ja. Er det en stor rolle, eller? Det er en ret stor rolle, ja. Altså, hun ser lidt en mulighed i, at hun har mødt en mand, der hedder Christopher, som har mange penge. Ej, nu er jeg med. Hun må gerne gøre rent hos ham. Nej. Jeg skal ikke gøre rent, vel? Nej, du skal bare læse replikker. Jeg er fuld med nu. Godt. Det er et mirakel. Chris vil rent faktisk gerne mødes med mig. Rasmus, du råber lidt. Vi mødtes jo til den her ting. Men hvad skal jeg tage på? Jeg har jo ingenting med Maria. Når du er Maria, Jonas.
Nå, det er da meget. Du har ikke... Jonas skal sagtens spille Maria, selvom han ikke har pigetøj på. Hvorfor er jeg så på? Det var sådan set for at hjælpe dig til at leve dig ind i rollen. Tak. Gudskelov, Maria! Jeg har brug for en tjeneste. Det haster. For denne her guddommelige Dolce Cashmere frakke. Jeg er sikker på, at den vil vælte krisomkuld, hvis du forstår. Rasmus, kan vi lige stoppe et øjeblik? Jeg havde den. Altså, jeg var in my zone. Jeg synes måske, du overspillede lidt. Overspillet? Jeg skal være en rengøringsdame. Jeg skal være kvinde. Altså, det er langt fra sådan mig. Maria! Jeg tænker, hun var meget langt væk. Og jeg er sikker på, at den vil vælte krisomkuld, hvis du forstår sådan en lille en. Så nu kan jeg mærke, Marisa, hun er derinde. Bum, bum. Ja. Jeg er simpelthen nødt til at gå nu. Det går alligevel ikke. Kan du fornemme, at du taler meget højere, end Laurits gør? Jamen, jeg tror også, at Marisa er oprørt nu. Jeg tænker, kvinder råber meget, når de er oprørt. Ja, men altså... Det må du selv jo, men det kan også, altså... Marisa er en likeable person. Du gør hende lidt irriterende. Likeable. Jeg har allerede lavet rigtig mange fejl. Nej, det var Manos. Bare gå videre, Rasmus. Ja. Hvordan fortæller jeg dig det? Den første gang, du så mig bare... Jeg synes virkelig, jeg havde den. Altså, det er også svært, når du hele tiden river mig ind og ud af Marisa. Det forstår jeg godt, men du skal bare tænke på, at... Jeg havde forberedt mig på i dag, men altså, jeg havde ikke lige forventet det her. Altså. Nej. Ja, det ved vi jo nok heller ikke. Du kan jo godt se, altså Lav har jo ikke nogen problemer med at tage imod instruktioner. Nej. Du har heller ikke kjole på. Du har på ryg, men altså. På kjole. Joke. Okay, skal vi bare... Der er noget, du ikke ved, okay. Gud, hvordan fortæller jeg dig det her? Den første gang, du så mig, var jeg... Jeg tager det her meget seriøst. Jeg vil... Dine øjne, dit hår, dit smil. Du har alt, hvad en kvinde skal have. Fortæl mig i det mindste, at du bliver her nat. Bare en sidste nat. Det går ikke, Chris. Hvornår ser jeg dig igen? Farvel, Chris. Talk to the hand. Ja, lad os sige, det var det. Det kan godt være, at dine amatørvenner siger, hold kæft, du er fantastisk. Det er fordi, de ikke kan spille øre. Altså, jeg synes, hun gjorde det godt. Jeg synes faktisk, at det gik rigtig. Jeg synes næsten, han ligner for meget. Han ligner for meget. Ja, lige præcis det, vi mangler, ikke? Stefanie er også rigtig meget. Han kan vi ikke slippe af med. Vi kan i hvert fald ikke blive enige. Vi skal høre deres mening om, hvordan skriv, hvad I synes om, hvordan Laks gjorde det i dag. Ja. Og så må vi lige... En skala fra 1 til 10. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvordan I synes, at Laks han gjorde det. Og så kan I samtidig også skrive, hvem vi ellers skulle prøve af som det femte medlem. Og hvad castingen måske kunne gå ud på. Hvad for en boyband-test de skulle igennem. Så skriv ned i kommentarfeltet. Pissefedt. Og så ellers så bare smid et like og subscribe på kanalen. Så fortsætter vi. Husk at høre Flyve. Musikvideo kommer snart! Ja, man!